Hej Katrine, jeg beklager, at videoen stoppede midt i det hele, men her kommer anden del af opgave 3. Det vi nåede til var, at vi havde regnet, hvad O-mærke af x ville være, hvis x var lig 5, og det fik vi til et positivt tal. Derfor skriver vi et positivt fortegn her og laver en pil opad. Det betyder altså, at vores graf vil starte med at være aftagende, og derefter vil den få et lokalt minimumpunkt, og så vil den herefter være voksende. Herunder kan vi lige skrive et eksempel på, hvordan værdien af O-mærke i punkter omkring nulpunktet beregnes. Så et eksempel på, hvordan værdien af O-mærke i punkter omkring mit nulpunkt beregnes. Altså hvor x er lig 5. Det vil altså sige, at O er aftagende i nul, 4. Normalt vil man skrive minus uendeligt, men da den her kasse jo ikke kan have en side, altså et x, som er minus, men bliver nødt til at have en side og en længde, som er mindst 0, så vil O altså være aftagende i 0 til 4, og derefter vil O være voksende i 4 til uendeligt. Sådan der. Det vil altså sige, at O har lokalt minimumpunkt i x lig med 4 med ekstremumsværdien sådan der. O er 4 lig med 48. Det vil sige, at for at overfladearealet bliver mindst muligt, skal værdien af bredden og længden, altså x, være lig 4. Det skriver jeg lige. Det betyder altså også, at den optimale højde til h må være lig 32 over 4 i anden, som er lig med 2. Derfor fås den optimale højde til h lig med 32 over 4 i anden, som er lig med 2. Med sådan en højde og en bredde og en længde bliver det samlede overfladeareal altså på O af 4 lig med 48. Med sådan en højde, bredde og længde bliver det samlede overfladeareal på O af 4 lig med 48. Det vil altså sige, at det mindste overfladeareal altså er 48 kvadratmeter. Sådan der. Og det er altså den samlede konklusion på spørgsmålet, der lød: bestem værdien af x, som gør kassens samlede overfladeareal mindst muligt. Og den værdi af x vil altså være lig 4, der giver det mindste overfladeareal, som er 48 kvadratmeter.